Daniel Stern, der er født i 1964 i New York City, var professor i psykologi ved Universitetet i Genève. Han var en af sin tids mest betydningsfulde udviklingspsykologer. Daniel Stern opdaterede psykoanalysen, således at udviklingspsykologiens nyeste forskningsresultater indtænkes i en ny teori om, hvad spædbørn tænker og føler. Hans bøger har haft stor betydning i faglig kreds. Hans udviklingsteori var ikke delt op i stadier som traditionel udviklingsteori. Derimod arbejdede han med en lavdelt model, hvor de forskellige udviklingstrin ikke afslører hinanden, men eksisterer side om side, når de på én gang er dannet. På hvert udviklingstrin opnår barnet en ny måde at opleve sig selv og andre på. Ifølge Stern kommer barnet til verden med en række færdigheder. Nyere spædbarnsforskning viser, at barnets sanser allerede fungerer ved fødslen. Barnet genkender f.eks. allerede sin mors lugt som spædbarn. Derudover er barnet blandt andet også i det første levedøgn i stand til at skelne mellem morens stemme og en fremmeds. Kigger man på synet, er spædbarnet allerede i stand til at skelne mellem forskellige figurer og følge bevægelige genstande med øjnene, hvis tingene er 20-30 cm fra ansigtet. I viste skema ses flere eksempler på barnets medfødte færdigheder inden for kategorierne motoriske færdigheder, sensoriske færdigheder, perceptuelle færdigheder, sociale færdigheder og følelsesmæssige færdigheder. Hvilke sanser barnet anvender er ikke afgørende. Barnet er først og fremmest opmærksom på den følelsestoning eller stemning, den mærker i kroppen. Disse følelsestoner kalder Stern for vitalitetsfølelser. I løbet af de første måneder oplever barnet, hvorledes nogle af disse vitalitetsfølelser går igen, og barnets verden bliver langsomt gennemtrængt af en form for velkendthed og organisering. Fornemmelsen af, at verden opstår, kaldes for et begyndende selv. I 2-3 måneders alderen sker der et stort skift med spædbarnet. Spædbarnets sanser bliver forbedret yderligere. Stern taler om, at barnet i perioden frem til 7 måneders alderen udvikler et kernesel. Barnet oplever sig i stigende grad sig selv som et afgrænset fysisk helhed, der er forskellig fra andre. Desuden bliver barnet især opmærksom på de sociale omgivelser. Her dukker det selektive smil frem, som er, at barnet smiler til omsorgspersonerne i stedet for alle andre. Perioden handler i særlig grad om børn og forældres samspil, og deres opmærksomhed på hinanden ansigt til ansigt, de såkaldte ansigtsduetter. I en case med Jakob ses eksempel på en ansigtsduet. Vi citerer. Han og hun stiger tavst hinanden fast i øjnene i et langt øjeblik. Hun afslutter til sidst øjenkontakten ved at bryde ud i et lille smil. Jakob læner sig hurtigt frem og gengælder hendes smil. De smiler til hinanden, eller de udveksler snarere smil frem og tilbage flere gange. Her lærer barnet også noget helt grundlæggende omkring nonverbal kommunikation, det vil sige mimik, gestik og stemmeføring. Her lærer barnet altså, hvordan man venter på en andens svar i en samtale. En anden vigtig ting i dette udviklingstrin er, hvordan forældrene stimulerer barnets nysgerrighed. Her kan der også opstå problemer, både i form af understimulering eller overstimulering. Hvis forældrene understimulerer børnene, vil ikke give nok respons og ikke vise nok initiativ i samspillet mellem barnet, kan det betyde, at barnet må knokle for hårdt for at få svar på sin adfærd, hvilket i værste fald kan betyde, at barnet helt opgiver samspillet mellem forældre og trækker sig ind i sig selv, hvilket resulterer i forsinkelse i udviklingen eller i værste fald udviklingen til at skade. Ved overstimulering vil forældrene reagere for hurtigt, så barnet ikke selv udvikler sin nysgerrighed, men snarere bliver en passiv betragter til forældrenes aktivitet. En central ting i Sterns udviklingsteori er hans understregning, at barnet lærer de sociale samspilsoplevelser med sine forældre i sin hukommelse. Episoden kan opleves tusindvis af gange, men barnet laver en generalisering af episoden, hvor kun det typiske eller gennemgående fastholdes i situationen. Disse episoder kaldes for AIG'er. Det næste store spring i udviklingen tages i 7-9 måneders alder. Her forstærkes interessen for ting mærkbart, mens samspillet til forældrene ansigt til ansigt aftager. Adfærden bliver mere målrettet. Ved 10 måneders alderen kan de tage de første skridt, og de begynder at forstå simple ordre. Som noget helt afgørende begynder børn ved 9 måneders alderen at dele oplevelser med andre. Stern kalder dette for det intersubjektive selv. Barnet kommunikerer sine egne oplevelser til andre og oplever andre personer, hvilket vil sige, at barnet opfatter andre som individer. Fælles opmærksomhedsfokus, social refereren og intentionel kommunikation fortæller alle om barnets evne til at dele oplevelser med andre.
Fælles opmærksomhedsfokus betyder, at barnet er i stand til ikke blot at have fokus på én ting, men i stedet at have et fælles opmærksomhedsfokus med en anden. Det andet adfærdsmønster, social refereren, fortæller om, hvordan barnet afspejler omsorgspersonens tilgang til en given situation. Viser omsorgspersonen f.eks. velbehag, vil barnet gøre det samme. Til slut er der intentionel kommunikation, som går ud på, at barnet er nået så langt i sin udvikling, at den nu har hensigter og intentioner med det, den gør, og ønsker at dele dem med omsorgspersonen. Evnen til at dele oplevelser med andre er betingelsen for, at barnet nu kan begynde at drage nytte af omsorgspersonens viden og erfaringer, og på længere sigt få adgang til tingens sociale og kulturelle betydning. Ifølge Stern er det vigtigt, at forældrene, når de deler oplevelser med barnet, viser, at de forstår barnets følelser og kan leve sig ind i deres oplevelser. Det kan de gøre ved at udtrykke tilsvarende følelser. Dette kalder Stern for affektiv afstemning. Affektiv afstemning er en af de stærkeste måder, hvorpå forældrene kan forme barnets udvikling. Ved at forældrene vælger, hvilke følelser og oplevelser de skal svare på, kan de på den måde vise barnet, hvilke oplevelser der kan deles og dermed er acceptable. Ved hjælp af sproget får barnet et redskab til at skelne mellem fortid, nutid og fremtid. Sproget gør, at barnet kan bearbejde sin viden og oplevelser på et indre fantasimæssigt og symbolsk plan. Dette er et afgørende redskab for barnets begyndende selvreflektion. Sproget giver også adgang til nye former for samvær og kommunikation med omverdenen, så barnet kan dele sine personlige oplevelser. Men Stern mener også, at sproget skaber konflikt for barnet. Barnet har nogle oplevelser i forskellige udgaver. Tavsviden og sproglig viden. Man kan sige, at sproget nu begynder at adskille tanken fra følelsen. Nogle gange vil den sproglige og levende udgave af oplevelsen stemme overens, men andre gange vil sproget være utilstrækkeligt og for mangelfuldt til at kunne beskrive oplevelsen for barnet. For eksempel hvis vi kigger på en ny case med Jakob. Her ser Jakob sollyset på gulvet, som han kravler over til og begynder at slikke på. Moren opdager Jakob og råber, at han skal lade være. Hun går derefter hen til ham og omfavner ham og fortæller med en beroligende stemme, at det blot er lys, og det kan ikke spises. Det er beskidt. I dette eksempel ser vi moderen ødelægge barnets helhedsoplevelse ved sit snævre fokus på lyset. Om et ord som beskidt, formår hun ikke at skabe en parallel til barnets oplevelse, men slår den derimod i stykker. Stern fortæller om, hvor vigtigt det er for forældrene i denne periode at skabe en forbindelse mellem de to verdener for barnet. Men i mange tilfælde vil der ske det, at den sproglige udgave bliver opfattet som det, der reelt skete, men den første version vil gå til grunde for barnet. Når barnet er i 3-4 års alderen, er det sprog så udviklet, at barnet kan begynde at fortælle historier fra sit liv. Barnet har nu udviklet et fortællende eller narrativt selv. Fortællinger er med til at forme deres identitet og selvopfattelse. Historierne, som børnene fortæller, vil i forskellig grad være præget af barnets fantasi. Barnet vil lægge noget til, snyde og pynte på historien for at tage sig mere fordelagtigt ud i andres øjne. Det er skellet mellem virkelighed og fantasi for stort, kan det ifølge Stern bidrage til psykiske forstyrrelser.